i øjeblikket træning i kastetræning. Og vi har en kasteøvelse, som er en rutineøvelse, men hvor alle bevægelser helst skal være ens fra kast til kast. Efter nogle gange følger vi op i gulvkampsteknik. Det er vigtigt, at man kan beherske overgangen fra stående kamp til gulvkampsdelen, hvor man tager et greb. Og det er det, Kim er i gang med nu. Der laver han grebet. Judo består faktisk af de to ting, kast og greb. Greb foretages normalvis i gulvet, når man får makkeren ned.